Ja, frihed. Jeg har en evig trang til at snakke om frihed, for ligesom at få folk til at se, hvor det er, det går hen. Der er mange, der spørger, om jeg ikke vil komme med nogle dybere ting omkring behandling og den slags, men det skal jeg som nok gøre. Men frihed. Jeg synes, det er forfærdeligt. Jeg sad lige og funderede over det med alle de der superslyngler, som bestyrer hele verden. De er vel egentlig kun fire. Og så alle deres undersorter. Gates, Soros. Soros, der vil gerne eje hele Sydamerika, men den gik jo så heldigvis ikke. Gates, der vil slå hele verden ihjel med hans vacciner åbenbart for at styre dem og gøre dem bange. Og han så købte der store landområder i USA, der ligger lidt højt, for han ved jo nok godt, at på et tidspunkt synker de lave områder. Så ejer han jo de høje områder. Så ejer han mere rig og mere magt. Og Zuckerberg, der vil styre alle medier, som de har lukket os ind i. Og Musk, som måske er lidt ærlig en gang imellem. Men kunstig intelligens. Jeg er ikke i tvivl om, at den kunstige intelligens, den vil komme til at styre alt inden for ganske få år. Så vil vi se, at alt hvad den her slags sociale medier, jeg sætter og snakker på her, hvor man skal absolut passe på, hvad man siger. For ellers så bliver det jo slettet. Så ytringsfriheden, den er long gone. Skal jo den grej passe på sine ord, ellers bliver man jo også snart hentet. Jeg tror, jeg snakker om i 20-30 år, hvor det går ind det her, hvis man ikke gør noget. Jeg kan lige til at tænke på, at de ligner sgu det gamle Rom, ikke? Romerne, ikke? For at holde folk i ro, så de ikke går og oprører mod det helvedes diktatur, han er i gang i. Den kan jeg se så. Romeriet. Så kunne de jo få nogle, hvor de kunne se på nogle gladiatorer, der slog hinanden ihjel for at fornøje dem. Og så havde de jo sjov, alle borgerne, alle undersorterne, ikke? Men Cæsar her, Romeriet gjorde, hvad de vil. Så var folket fornøjet. Jeg vil tillade mig at trække en konklusion til både ja, cykel, løb og fodbold i hvert fald. Det er jo så det, der sker i dag. Billig amerikansk film. Og folk, de kan sidde der og glo på det lort i stedet for. Og se, hvad der egentlig foregår bag kulisserne. Med deres elektroniske betalingssystemer, så de rigtig kan holde kontrol på folk. Og når de får alle til at kunne bruge det, at de ikke har noget bytte med længere, ja, så er de jo så i stand til at åh, du har lige sagt noget forkert, du har ikke gjort, som vi skulle, og så videre. Vi lukker lige din konto. Slut med dig. Og jeg er ikke i tvivl om, det er den vej, det går. Slet ikke. Det er lige før, jeg håber på, at vi får den forbandede verdenskrig, som jeg så lige en anden dag et klip med ham, den gale derovre i Amerika. Han stod og sagde, det var ham, der havde skabt NATO. Det har han simpelthen gjort. Og mange andre ting. Ja, det er vist gået lidt galt, det er. Men det er jo altså NATO, som nok dominerer det af den der over. De ønsker jo en krig med Rusland. Jeg er bange for, at de ønsker en krig for at udslette hele Europa. Det er der penge i. Der er penge i medicin. Der er penge i krig. Og således er det. Og så deres 15 minutters byer, som de er så ophildende på at få lavet. De er jo allerede begyndt ned mellem Holland og Tyskland. Alle folk skal flyttes ind i en by, hvor der kun er 15 minutter på arbejde. Så kan de komme derhen og slave. Og så tilbage til deres, ja, et eller andet uslejlighed på 10 kvadratmeter, eller et eller andet, kunne jeg forestille mig. Og der kan de så sidde og se på alt det her dumme noget i den der tørsekasse, hvor de kan indoktrinere dem hver dag. For det bliver mere og mere lukket ned, hvad man kan finde. Ja, på sociale medier i det hele taget, på de ting, man nu kan få frem, der bliver mere og mere lukket af. Jeg følger mig med på mange udenlandskanaler, som stadigvæk Indien især er ret åben med ting, hvad der foregår i verden på deres specielle nyhedskanaler, hvis man gider finde dem. Så man kan se verden fra en anden side, også end den, vi blev indoktrineret med. Man har altså travlt med at sige, at russerne de får kun én ting at vide. Skal der godt nok lov for, når man ser den anden sted fra, så får man også kun én ting at vide på den her side. Jeg synes bare, prøv for pokker og gør jer fri dem, der har lyst.
Jeg snakker til dem, der kan se det. Og en grim ting med at være bunden i hvert fald af det her samfund, det er jo gæld. Man skal jo være ejet af banker og finansiere selskaber og alverdens ting, og så længe man er det, ja, så er man jo i klem. Jeg har jo en drøm om at bare, ja, jeg er måske også blevet lidt træt af det autocamperliv, for det skulle snart ikke til at være nogen sted at få lov og forordning og paragrafer her i Danmark. Det går da bedre end i sydpå, det er helt klart 100% bedre. Her i landet er det snart umuligt, så jeg sætter og lurer på min motorcykel, det er nok det, jeg synes mest om. Det mere simple, det mere primitive, det er det skønne af det for mig. Så det er jo nok den vej, jeg ønsker det. Men det ser jo også ud til nu, og nu kan jeg jo se Stromboli, den gik jo amok nogle stykke tid siden ned på Sicilien, ikke? Og de andre rører godt på sig undergrunden over i Amerika, oppe i nationalparkerne. De løfter sig ret voldsomt i tiden, så ja, det gør de også nemt omkring Filippinerne. Så det kan være, at det ender med at kæmpe brag, så det hele bliver løst på den måde, inden de får gang i deres forbandede krig. Men ellers, gode tanker, lad være med at være bange. Den der angst, de bygger op i alle folk, den evige angst, nu skal jeg gøre dig bange, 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 bange. Og det er jo det igen, det er jo umuligt at gøre en hel verden til, ja, hvad skal man sige, skræmme en hel verden til at være bange for en på en eller anden måde, og der er jo diktatur, den er nok ikke nem. Men det er jo i den grad lykkedes at få alle folk til at sidde og kigge på sociale medier, som langt hen ad vejen i dag, så er det jo allerede styret af kunstig intelligens, hvad der bliver sagt der, og det er jo styret. Så det bliver fyldt med en masse mennesker, kan blive bange for og frygte, og dermed overgiver de sig til den her forfærdelige magt, der vil styre dem 100%. Og det er jo sådan set forfærdeligt skræmmende, at det vil bare blive mere og mere og mere, og folk tror efterhånden på alt. Jeg kan absolut ikke lide den kunstig intelligens. Jeg kan absolut heller ikke lide, at de skal holde kontrol med os på den måde, at vi skal betale med det elektronisk skidt, så alle kan se, hvad vi gør. Åh, han er lige godt for meget af det, vi tager resten fra ham. Der er en, der er kommet til. Åh, hun har lige sagt noget der, der ikke er i orden. Så hende lukker vi lige ud. Eller henter. Nej. Jeg synes godt nok, at det her det er ved at gå over til noget, jeg så absolut ikke kan lide mere. Men jeg snakker om det både 20 og 30 år, men det er ligesom om, jeg synes, der er ganske få mennesker, der kan se det. Resten, de luller videre. Jeg undskylder derude, men jeg kommer også til at tænke på, nu her jeg lige siger, at det er resten luller videre, ikke? Nu har jeg ikke lige tegningen ved mig fra, eller billedet fra Hopi-indianerne. De har jo nogle vældige profetier om, hvordan det vil gå. Og de har jo indtil videre vist sig at gå ret. Og på den her side er vi jo så nået til det sted, hvor deres forudsigelse den dør ud. Jeg tror måske lige, at jeg sender den en anden gang, for at lige kan tage den, ikke?